Altså capoeira, den er jo... Det er jo det, der er lidt forskel fra de andre kampsport, det er capoeira, den har jo ikke en bestemt retning, som skal bevæge sig dig. Du kan bevæge sig fra side til side, op og ned, ned på gulvet, op i luften. Det er fordi, det er en samle af forskellige kampsporter også, ikke? Den stammer fra Afrika som en dans, og så vokser op i Brasilien, hvor brasilianere har blandt forskellige karakterer af andre danser og kampsporter inde i capoeira. For eksempel boksen, akrobatik, musik, der er alle de elementer. Så derfor den giver capoeira alle de forskellige steder. Gulvet, op i luften og så opad. De bliver gode.